Og i dag vil jeg vise dig, hvordan man får noget vand op i et glas uden rør overhovedet. Så man skal lige bruge en tallerken fyldt med vand, et fyrfadslys og nogle tændstikker eller en lighter. Og også et glas. Så det man gør, at man har tallerkenen med vand, og så sætter man fyrfaldslyset i midten. Så tager man tændstikkerne eller lighteren og tænder fyrfaldslyset. Sådan her. Ja. Og det skulle være godt. Så tager man glasset, og så vender man det rundt og lægger det lige ovenpå fyrfaldslyset. Og så vil det begynde at suge vandet op. Og ja, det var så trækket. Man kan lige se, at det bliver suget op her. Det er taget det. Men ja, det var alt. Farvel!